Hej Peder. Hej. Foregår det rigtigt her? Det gør det. Det er godt. Det er jo en vigtig opgave, I har her. Hvad er det sådan, skal jo i? Ellers skal vi ikke få til at passe i aften. Det er jo sådan, at der er nogen, der har erobret de gule stemmesedler. Ja. Men vi har de røde gule pen der. Ja, det kunne jeg se. Ja. Ja. Og det var jo fint nok. Ja. Nu putter jeg den her i. Ja. Så. Ja, værsgo. Så er der stemmen til byrådsvalget.